Mathias, der står en fugl, der er mærkeligt. Vi er nu landet i Sydney efter rigtig mange timer i et fly. Startede lige med at tage 6, næsten 7 timer for at komme til Dubai, og derefter så tog 14,5 timer for at komme til Sydney. Men nu er vi landet, og vi landede i et vejr som nogenlunde sådan her ud. Så vores første dag i Sydney, det var med rigtig høj luftfugtighed, hvilket gjorde, at der var køligt. Derfor tog vi ud på sightseeing. Da vi kom i lørdags, der troede vi skulle bo sammen på et dobbeltværelse. Vi bor så nu på 2 timers værelser. Men i dag, mandag, har vi været ude og fundet et super sweet deal på det, der skal være vores hjem de næste 45 dage. Og det kommer I til at se meget mere om. Så følg med. Næste afsnit!